Hej, jeg hedder Søren. Velkommen til Spørg Dyrlægen. Omkring jul og nytår er det ikke unormalt, at hunder og katte bliver meget bange. Især hvis de kommer meget tæt på fyrværkeri. Jeg vil prøve at ramse nogle forskellige muligheder op, forskellige ting, man kan gøre for at gøre livet lidt nemmere for sit kæledyr omkring nytår. For det første så er det vigtigt, at man ikke belønner kæledyret, når det har en meget panisk eller en angstreaktion. Det mest naturlige er at forsøge at prøve at berolige dyret eller tale belønnende til det. På den måde så forstærker man situationen. Det bedste er i virkeligheden, hvis man kan lade som ingenting og opføre sig som man plejer, selvom at det faktisk kan være temmelig svært. Når først hunden eller katten har kørt sig selv op, så er de typisk uden for pædagogisk rækkevidde, det vil sige, så er de svære og sådan rigtige at få dem med ned. I sådan et tilfælde er det nok bedst bare at lade hunden søge et sted hen, hvor at den kan føle sig tryg, og så vente der indtil at det værste er overstået. I en rigtig slemme tilfælde, der kan man give forskellige typer af medicin. Der findes forskellige slags. Noget af det er psykofarmaka og virker direkte angstdæmpende, og noget andet er krampestillende og virker kun beroligende og især mest bare afslappende. De fleste slags medicin af den type er på recept. Det vil sige, at din dyrlæge skal have set hunden eller katten inden for de sidste 3 måneder for at måtte udskrive den her type af medicin. Og det gælder også selvom, at du fik medicin sidste år, og det virker udmærket, så skal din dyrlæge have set hunden eller katten for nylig for at du få det igen. I den sådan mere afslappede kategori, der kan man få feromoner som en slags duftspreder, og man kan få kosttilskud. Begge dele virker beroligende på dyrene og virker for mange hunde og katte, men ikke for alle. Der er ikke rigtig registreret bivirkninger ved det her, så man kan sætte en rimelig risikofrit prøve af. Den største risiko er selvfølgelig, at det ikke virker. Feromonduftspreden, den er lugtløs for os, og det vil sige, at man sætter den bare i stikkontakten og venter på at se, om der kommer et positivt resultat. Fodertilskuddet fås både som direkte i foder, og det fås også som kapsler, man kan give både op til nytårsaften og på selve dagen. I den harmløse kategori, så kan man få nogle lyd-CD'er. På de her CD'er, der er der lyde af tordenvejr, af fyrværkeri og andre ting. Ulempen med dem her er, at du får ikke lysglimtene med. Og det kræver en indsats. Der er selvfølgelig ingen bivirkninger med det her, og det er også derfor, jeg vil mene, at det her det er den bedste form for hjælp, du kan give til din hund eller din kat. Men det kræver en indsats, i hvert fald 3 måneder før nytårsaften. Det kræver, at man træner, man prøver først forsigtigt, senere skruer man op på volumen, og til sidst så prøver man eventuelt med en hundeproppistol eller regulær fyrværkeri. Der findes desværre ikke nogen nem udvej. Det stærke medicin her, som er mest effektivt over for hos de fleste kæledyr, det har også nogle stærke bivirkninger. Det kan sænke blodtrykket, og det kan være skadeligt for leveren. I den anden ende af skalaen her, der er naturligvis ingen bivirkning, men det kræver en noget større indsats, og også gerne i rigtig god tid før nytårsaften. Indimellem de her 2 yderpunkter, der findes der forskellige typer medicin. Det virker for nogen, og for andre dyr virker det slet ikke. Og der findes også mange flere end det, jeg har stående her. Det gælder om at holde tungen i munden, så man ikke bliver snydt. Hvis du kommer i tvivl, så husk altid at spørge din dyrlæge på forhånd, om din hund eller kat kan tåle en bestemt type af medicin. Hvis man har en hund, så kan det være en god idé på selve nytårsaften at gå en ekstra lang tur, sådan at hunden er fysisk udmattet, inden det bliver aften. For både hunde og katte gælder det, at det vil være en god idé at trække både gardiner for og lukke så meget af i et rum som muligt, sådan at hunden eller katten kan søge tilflugt der. Det kan også være en god idé at lave god plads under sengen, så hunden kan kravle derind under, eller lukke klædeskabet op, så katten kan kravle ind i bunden der. Nogle katte eller hunde kan godt lide at ligge på badeværelset,
Der er typisk mere mørkt, og der er mere ro der. Nogen kan godt lide at ligge bagved WC-kummen eller i brusenissen, så sørg for at lægge nogle tæpper frem og sætte noget vand frem, sådan at kæledyret har mulighed for også at gemme sig der. Det kan også være en god idé at eventuelt tænde noget musik, som hunden eller katten er vant til fra rolige stunder. Det kan ikke overdøve fyrværkeri og tordenvejr, fordi hunde og katte naturligvis har en utrolig god hørelse, men det kan måske være med til at lægge ro på. En sidste mulighed er, at du kan prøve at få hunden eller katten passet langt ud på landet eller et sted, hvor der typisk ikke er så meget skyderi. Held og lykke med det, og jeg håber, I får en rolig og en god nytårsaften.